alle sammen. I dag er det Saints Row med Kasper spiller, og jeg skal så lige klare en mission nu, og det kan jeg så bare lige begynde med, og ja. Det er meget spændende at se, hvad for en mission det egentlig er, men og I må meget undskylde, at jeg ikke har lægget nogle særlig mange videoer ind på min kanal endnu. Jeg er ikke rigtig så meget på YouTube mere, men den her bliver så på YouTube, og jeg ved ikke, hvor længe den kommer til at være, så vi kan prøve at se, og jeg begynder bare på den her mission her. Hov, hvad fanden skete det der? Ups. Nå, vi tager da bare bilen igen så. Hey, der var sgu en motorcykel. Ja! Yeah. Den tager vi sgu lige i stedet for. Woohoo! Nå, fuck det. Vi kører over til den mission der. Og vi tager sgu lige på. Selvom at det går pissehamrende dårligt. Men nu kommer vi sgu ind til missionen. Så, og hvis der er sådan lidt lyst, mere lyst end der plejer, så kan jeg altså ikke gøre noget ved det, fordi at det er Piers, og det er Olle, og det er Shawnee. Han derovre ved jeg ikke helt, hvad han hedder. Birk eller et eller andet, jeg ved sgu ikke. Han har bare sådan en pistol i hånden. Det var I. Så for satan. Tror jeg fandme, de skal nakke om 14. Ja. Men lad os se, hvad for en mission der er. Ja. Det hedder Stag Party. Så ja da. Vi tager den der. Og ja. Så til det turbo. Og ellers nitro, som nogen også kalder det. Men upsi. Ja, det går fint. Nå, jeg ikke motorcykel, mand. Shit! Saints Row the Third. Okay. I'm stopping. So, what do I do? Whoa, that's crazy. Seriously, what the fuck? Fuck that. Det kræfter med løgn. Burn the Stag Burns. Ja. Jeg kan også slå den. Hvad? Ja. Wee. Hvor lige min storsøster. Og den der. Død. Hvad satan? Nå, du skal bestøve, hva'? Sådan der. Wrestling. Now you're gonna bitch. Og der skal vi også lige se her. Skal vi se der. Så er vi lige her. Hvad er det deroppe? Bitches. That's... Fuck, det var godt S. That's Jeg tror, jeg skal op der. Ja, det tror jeg faktisk. Så vi prøver det. Så vi kan gå derop. Jeg har kraftedeme ikke bruge den lorteelevator der. Hvor fuck er det, jeg skal hen, mand? Skal jeg udenfor, eller hvad fanden skal jeg det lort her? Ja, mist noget liv, den svin. Men altså seriøst, hvad fanden er det? Hvad fuck er det, jeg lige skal? What the fuck er jeg lige skal? Skal jeg derop, men hvad fanden? Fuck er det deroppe? Nå, jeg skal brænde det. Okay, så. Så forstår jeg det sgu mere. Hold nu op med det lort der. Brænd i dit svin.
Yay, der brændte den. Brændende svin. Ja, den der brændte. Så stop dog. The goons just here they come, Oleg. You ready? Yes. Be careful not to set off the And bombs when you get close. Return to Stag's approach from our security this room. is house. Nu skal jeg lige tilbage til det penthouse der. Oh away, oh away. Don't know. Oh away, oh away, Kæft, hvor de skyder efter mig, mand. Ja. Ja. Jeg skal lige gå bare med mor. Bak. Think of it as a learning experience. Yay, Nitro. Nitro. Så er det bare lige frem, Benny. Come on. Yes, man. What the fuck? Skal jeg lige her? Alright. Use the rocket launcher I left to set off the bombs when Stag gets close. What the fuck er det, jeg skal? Nothing to it. Defend the North. Jeg gætter på, det var det der, jeg skulle. Defend the North. The North. Jeg tror, jeg skal... jeg tror, jeg skal decimere en bunke. I don't know, where is this? Bomb is... den er herom. Den er herom et eller andet sted. Go help Viola. I'll put Really? this side for trouble. Ok, skal jeg? Hvor går der? Nå. Så må jeg skyde den op, eller hvad? Hvad sker der? Hvorfor kan jeg ikke komme ud nu? What the hell is that? Dem her, jeg skulle have. Defend the south, eller... Holy crap. Caramba. Okay, den her. Bam. Defend the south. Hvor fanden er den her? Where is this bitch? Where is that bitch? Sniper, south side. Ja, det sniper skal vi dør lige nu. What's up? Og den der. Kill the snipers. Undo it. Der er en deroppe også. Die, bitch. Der. Tror jeg. I hope, ja. They sent the tank to the north Destroy side. the tanks. Kraftedeme løgn. Skal du destroy en tank? Kraftedeme løgn. Come here, your tank, bitch. Jeg troede lige, jeg skulle dø her. Fucking tanks. Den er destroyed. Og det samme gør den der. Tank der, hvis man lige rammer den ordentligt der, sådan der. Destroy the tanks. Har vi gjort. Defend the north. Fuck. What the fuck? Boss, I'm on my way back. You'll love
Okay, den der må jeg ikke skyde. Den skal jeg åbenbart beskytte. Godt så. Så går vi lige sådan her. Before someone kills Pierce. Bam. A little help down Ah, here. fuck. Got a tank on me. It's gonna take on me. Kom så. Sådan der. Så skal jeg go to Pierce now. No, don't kill that bitch. Shit. Fuck, Pierce døde. Dumme lortepis. Ja. Lort. Vi ses.